formand Jesper Møller og DBU's direktør Claus Anton Meyer vil først overrække DBU's guldmedaljer og vil samle lejligheden også Danmarks Idrætsforbunds guldmedaljer til spillerne og til trænerne fra OB. Derefter vil OB's anfører modtage Danmarks mesterpokalen. Og præsentere Danmarksmesterne en efter en. Jeg siger fornavnet, vi råber efternavnet. Den første, vi skal give guldmedalje om halsen, er OB's nummer 31. Jarl Holm! Blåbjerg! Blåbjerg! Så får vi med nummer 30, Andreas.